sammen og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. Det er efterhånden ret så lang tid siden, jeg har opdateret jer sidst. Ja, men det er der nogle grunde til, og det er bare fordi, jeg ikke rigtig har vidst, hvad jeg skulle filme, og jeg har bare ikke rigtig sådan haft motivation til at skulle filme en hel masse. Men nu prøver jeg at komme tilbage med en god gammeldags vlog. I dag så er det torsdag den 14. maj 2026, og vi skal på camping her i dag, og jeg skal faktisk have lidt fart på, fordi jeg skal nå at gøre mig klar, og så skal jeg have pakket alle mine ting, og så skal vi egentlig bare afsted mod campingpladsen. Og hvis min stemme den lyder lidt sådan hakket, så er det fordi jeg lige har været syg, så der er sådan stadig lidt på min hals. Så det kan godt være, at jeg lyder lidt hakket igennem noget af videoen. Men det her det er min make-up taske, som jeg skal have pakket alt mit make-up i. Ja, så det gør jeg bare, imens jeg gør mig klar, fordi det er nemmest. Og det plejer godt at kunne være der i alt sammen, så sådan, det håber jeg godt på, det stadig kan. For jeg tror ikke, jeg skal have noget ekstra med, eller noget den her gang. Nu kan I selvfølgelig lige glæde jer til en masse voiceover, fordi som altid, så glemmer jeg altid i mine videoer at snakke imens jeg filmer, og ender altid med at lave en masse voiceover, eller bare sætte musik over. I dag så kommer jeg godt nok til at lave en masse voiceover, fordi jeg tænker, at det vil være bedre for jer, så I kan forstå det bedre. Men nu lægger jeg egentlig bare min makeup, og derefter putter jeg mine makeup produkter i min makeup taske. Så det her det er det, jeg har fået pakket. Jeg skal have mit allergimedicin med her. Og jeg skal have nogle flere elastikker med, fordi jeg har kun 3 eller sådan noget med, og de bliver bare nemt væk, så sådan, det er måske rart nok lige at have nogle flere med. Og jeg synes, at denne her lipgloss med, den er sygt god, og jeg har den i den her farve her. Ja, hvis nogen er interesseret i at have den samme. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at lave min læber, men nu tager jeg lige en lipliner med i hvert fald. Og den her lipmask her, den skal også i, men jeg skal lige have noget på, efter jeg har spist morgenmad. Eller jeg kunne også bare tage den, så vi putter bare den her. Så nogle flere elastikker. Jeg skal også have nogle smykker med. Og jeg putter også lige den her. Jeg har en halskæde på, og nu har jeg en ekstra med. Og 2 armbånd. Så skal jeg også have en deo med. Nu tror jeg har alt. Og jeg har ikke hårbørste her i, fordi den kan ikke være her i. Så nu har jeg min morgenmad, som er 2 skiver franskbrød med varm leverpostej, og jeg plejer altid at putte peber på, fordi jeg synes bare, det smager mega godt. Og faktisk kun lige. Ja, så det her, det bliver min morgenmad i dag. Imens jeg spiser morgenmad, ser jeg selvfølgelig min serie her, som jeg faktisk endte med at blive færdig med her. Så jeg har fået pakket færdig og spist morgenmad og det hele, og jeg har set min serie færdig, og så er jeg gået i gang med en ny film. Og den er faktisk ret god indtil videre, men den er også sådan lidt uhyggelig. Jeg kan lige indsætte billeder af serie og film her på skærmen. Et eller andet sted. Men vi skal altså til at køre nu, så jeg tænker at næste gang, at jeg opdaterer, det bliver, når vi er på pladsen. Så gik turen ellers bare til Hedebro Strandcamping, hvor at vi har fastliggervogn. Men selvfølgelig så holdt vi os lige i Lidl for lige at købe diverse ting, som vi vidste vi skulle bruge, mens vi var på camping. Og vi tog også lige en Netto, fordi vi ikke kunne få det hele. Så nu er vi altså ankommet til pladsen, og jeg sidder lige og får lidt mad. Og hvis I kan høre nogen, der larmer i baggrunden, så er det så bare min lillebror, og jeg skal nok lægge et link i beskrivelsen til hans kanal, så I kan gå ind og tjekke den ud. Og jeg sætter også lige et billede op på skærmen lige nu, så I lige kan se, hvem det er. Og så gå lige ind og følge ham, fordi han vil godt lave noget fedt content til alle sammen. Efter jeg havde spist min mad og drukket min sodavand, så spillede mig og Pelle noget Among Us, og så blev jeg lidt træt af det, så jeg ville hellere tegne eller sådan male i min malebog. Og ja, jeg valgte at male denne her side, som jeg har overvejet at male i sygt lang tid, og nu tog jeg mig endelig sammen til det. Det skal dog lige sige, at jeg blev aldrig færdig med den på den her campingtur, men altså, jeg kan jo så blive færdig med den på den tidspunkt. Efter jeg havde malet i malebog, så gik jeg videre til at redigere den video, som I ser lige nu. Fordi jeg elsker at redigere videoerne. Og derefter så skulle vi altså en tur på stranden. Selvom vejret var så ubeskriveligt dårligt. Altså, jeg har aldrig været på stranden i så dårligt vejr. Der regnede og der blæste, og det hele var bare sådan noget virkelig dårligt vejr. Dog regnede der ikke så meget, da vi kom ned på stranden, men der blæste stadig sygt meget, så der var virkelig høje bølger.
Og ja, det var der egentlig bare hele campingturen. Der havde været virkelig dårligt vejr i den her weekend, hvor vi var endt med at tage sted. Så det kan I måske godt se i løbet af den her vlog her, men der var i hvert fald virkelig dårligt vejr. Og jeg synes, det er så ærgerligt, når vi er på camping, at der skal være så dårligt vejr. Fordi det er bare lidt svært at nyde hele campingturen, når der er så dårligt vejr, som det nu er. Ej, det regner igen! Men efter dårligt vejr og en god strandtur, ja, det var en god strandtur, selvom der var dårligt vejr, så valgte jeg, at jeg ville sidde og sådan male eller tegne med mine tusser i sådan nogle bestemte farver, og jeg synes, det endte med at blive ret godt. Så var det blevet tid til aftensmad, og selvfølgelig så skulle vi se en film imens. Det endte med at blive gåsen på måsen, og jeg skulle så have den her pølsemix her til aftensmad. Det var planen, at vi skulle have pizza, men pizzamanden havde lukket. Så var det altså blevet tid til, at vi skulle gå endnu en gåtur på den her campingtur her. Så vi ender med at gå ned i sådan et, jeg ved faktisk ikke, hvad det hedder. Et område med nogle hus, og ja, Pelle han kommer lige ind i kameraet, selvfølgelig. Ja, men det var faktisk meget hyggeligt, og vejret var lidt bedre, dog endte vi med at gå okay hurtigt tilbage igen, efter vi havde været forbi stranden også. Fordi at skyerne var virkelig mørke, som jeg også kan se. Så vi var sådan lidt bange for, at der bare ville komme til at stå ned i stænger, mens vi var ude at gå på vores tur. Så blev det altså en ny dag, og solen den skinner, og vejret generelt bare lidt bedre i dag. Og jeg skulle selvfølgelig spille noget Dress to Impress, fordi til jer der ikke ved det, så er Dress to Impress i Roblox en af mine absolut yndlingsspil, fordi jeg elsker det der med, at man sådan kan klæde sig på og sådan efter temaer. Så det spillede jeg en del. Og så var vi også ude at handle, og der købte jeg den her salat, og den var så fucking god. Derudover så læste jeg altså også min ene bog færdig og begyndte på en ny bog, og jeg synes allerede, at den nye bog, jeg lige har begyndt på, den er rigtig god. Det er en bog, jeg har fået for i skolen, og jeg synes faktisk, den er ret god. Så skulle vi selvfølgelig en tur mere på stranden, dog var det her kun mig og Pelle, der tog afsted, fordi at min far han fik nogen på besøg, som skulle kigge på campingvognen og overveje, om de ville købe den. Og det gik rigtig godt, der var ikke noget der. Så ja, vi gik på stranden, mig og Pelle. Som I måske kan se her på det her klip her, så var vejret okay, men det var stadig lidt dårligt, fordi man kan måske ikke se det, men der regnede altså lidt, eller dryppede, eller hvad man kan sige, og der var virkelig, virkelig meget vind, da vi først kom ned på stranden. Så ligesom dagen før vi havde været på stranden, der er der rigtig høje bølger og virkelig meget liv på stranden, fordi at der blæser så ufattelig meget, når vi er på stranden. Generelt så glemte jeg at filme rigtig meget på det her tidspunkt i løbet af dagen, fordi jeg har slet ikke filmet, hvad vi har spist eller noget, men ja, vi så film. Desværre, som sagt lige før, så fik jeg virkelig ikke filmet særlig meget fredag, men jeg fik stadig filmet lidt, hvilket er bedre end ingenting. Men det var simpelthen alt for den her vlog, og jeg håber, I nød den. Hvis I nød den, så hop lige ned og like, og hvis I ikke allerede har gjort det i forvejen, så vil I meget gerne lige subscribe. I kan også skrive en kommentar, det er I velkommen til. I kan stille spørgsmål, eller hvad I nu har lyst til. Og ja, så vil jeg bare sige, have en rigtig god dag.